videre med vores salat, så har vi vores kære løg her. Sådan. Sådan. Så er god ved hønsen her. Sådan. Sådan. Ned med det. Og så skal det hele blandes. Hvis jeg havde en masse saft her, så skulle det have været ned i. Det havde jeg lige desværre ikke. Så blander jeg det her. Så enkelt, men så godt. Opsa. Sådan. Så tager vi hænderne en gang her. Så vil jeg gerne have lidt oliven i. Så vi har lidt forskellige oliven her. Jeg har blandet det lidt. Det er de oliven, vi sælger af. Der er Calamon. Der er det er Calamon, det er Kalamata-oliven. De er udstenet. Så er der også grønne oliven fra Halkidiki, oppe i det nordlige Grækenland. Den her, den er udstenet. Der er en her, den er med hvidløg. Så er der en her, den er også med hvidløg, men jeg ved, jeg har også blandt her med mandler. Så har jeg nogle enkelte sylte med basilikum. Jeg har bare blandet dem her. Og når jeg skal vælge, så vil jeg allerhelst have min Calamon, altså Kalamata-oliven, ned her. Så jeg vælger at tage min Kalamata-oliven. Så, det var vist meget passende. Sådan. Hvis jeg ikke har nøjagtigt, hvad der står i opskriften, den skal I nok få bagefter. Så pyt med det. Tag bare lige, hvad I har. Så blander vi også lige lidt ned i her. Sådan. Så skal det have et pip salt. Og der bruger jeg den her. Den er åben her, og så pifter jeg. Så ryger jeg den igen. Så pifter jeg lidt salt ud over her. Sådan. Der kommer en mere. Og så skulle jeg lige have min olie. Den kommer jeg lige med. Vent et øjeblik. Altså, der skal olien bare være god. Lækker, frisk og så videre. Som I kan se her, jeg får så måske nok lige lidt. Det smager bare så dejligt. Så, jeg lukker ikke lige helt endnu. Så tager jeg vil også gerne lige have lidt eddike på. Så, det er også en smagssag, men jeg vil ikke undvære den. Og så har jeg lidt god feta her. Her er det gedefeta. Sådan. Det var min feta. Så putter jeg faktisk lige lidt ekstra olie på, for det synes jeg ser lidt godt ud. Sådan. Og så oreganoen. Og så selvfølgelig for, at det skal være en ordentlig oregano. Så. Så det var det. Velbekomme.